dag skal vi udskære en laks. Læg det første snit bag ved finnen mod gællelåget og skær en skrå vinkel ned mod benet, så du rammer rygbenet. Drej så kniven, så kniven følger ryggraden. Jeg bruger en bølgekniv, så kan jeg bedre mærke, at jeg følger benet. Skær så langs ryggraden ned mod halen. Jeg prøver at vise det en gang til. Skær ind ved finnen, ned til hovedet. Vinkle kniven, så den følger ryggraden. Og stille og roligt følge ryggraden, mens man skærer skråt ned mod benet. Og så løfter man fileten, så man ikke skal ind i kødet. Hvis fisken er stor, kan man eventuelt trække den op på spækbrættet. Så undgår man også, at man kommer til at skære halen lidt, som jeg gjorde før. Så det er bedre. Så skal vi have sorineret fileten, hvor vi skal have skåret bugeflappen af. Det gøres med en flexikniv, hvor man skærer langsomt langs benet i lange træk, så ødelægger man ikke kødet, og man får ikke savmærker ned gennem fileten. Følg stille og roligt benet, og vinkle kniven en smule op mod benet. Sådan der. Og så følg i lange slit. Stille og roligt ned mod bunden af fisken. Og her kan man se, at man kommer ned til fedtet. Og det skal væk, det skal vi ikke bruge. Så har vi det mindste spil. Og så skal jeg lige, der sidder lidt fedt på øverst på fisken, det fjerner jeg også. Der sidder en enkelt finde også. Den skal også væk. Og lige det øverste af halen, den kan vi heller ikke bruge sådan noget. Så køres kniven langs benene mod retningen, så alle benene rejser sig op. Der sidder cirka 15 ben på en laks. Og så tager man laksetang og trækker i samme retning ud, som benene sidder. Så falder de nedad, og der er ikke noget problem med, at de knækker i fisken. Og følger stille og roligt benene opad, og hiver ud med et kort træk. Så er det ikke noget problem. Her vil jeg klart anbefale en laksetang. Det gør det meget nemmere, eller eventuelt en pincet. Jeg vil lige vise en gang til, hvordan man gør. Her har vi fat i den anden filet, og igen så skærer jeg langs bugeflappen med kniven en smule oprejst i lange træk. Så får vi et flot snit. Og så skærer jeg det sidste af. Sådan der. Og eventuelt hvis der sidder lidt snas på halen der, ja. Og der sidder lidt fedt på toppen her, vi også kan skære væk. Så skal vi have benene ud igen, og igen kører vi kniven mod benene, så de rejser sig op i fileten. Så tager vi vores laksetang, og igen trækker vi benene ud i samme retning, som det vises i fileten.